Og lige siden vores egen deadline helt til det 1. juli, den vil vi gerne prøve at holde. Fordi at vi... Jeg går godt nok først på ferie i 30-31 med min søster og småsøster, og jeg er på ferie i 28. Så der ville vi allerhelst gerne være færdige inden der, og det skulle helst ikke lige være sådan, at man stresset op til at diskutere afsted på ferie og så videre.